Awake! How's it going today? That's a way to go. Way to go away. Kom! Batman sin hemmelige kappekål. De vidste nok ikke, der var en regnfar og gå så. Ej, de kigger. Go! Jeg tager til Nick og hans Superman-frak. Tag den sammen. Giv mig noget mere cola. Fedt. Vi ser en bil. Og Nicky. Og et svejskæld, vi zoomer ind. Vi zoomer ind på svejskæld. Velkommen til Hærværkerne, første del. Hærværk for helvede. Hærværk! Skal du komme her? Min kjærlighed. Jeg skulle hærværk det her, mand. Se, der er posten, den springer. Og jeg tror, det er en taske, det her, ikke? Skoletaske, men det er det altså ikke. Det er altså en super hemmelig taske. Den virker som en faldskærm. Og i dag skal vi ud i den lille regnskov. Følg med. Ikke gøre sådan her, hva'? Så følg mig lige i røven. Nu kommer derfra. Okay, det kan jeg mærke. Altså på det. Den kommer helt klart derfra. Hold kæft, den klar møse, mand. That was a spell. Og skal vi se, hvad tiden er her. Kan du så? Jeg står og læser ud. Værsgo action. Værsgo action. Værsgo action. Energidrik. Og så du skal fange dem. Og synger vores optager, mand. Vi er resten. Nu vil vi afsløre teknikken, hvordan Bartman. I dag vil vi afsløre teknikken. Vores kamera. Sony Ericsson med 30 milliarder megapixels. Den optager så god kvalitet, at du tror det er virkeligt.